Tag med os på eventyr til Danmarks første dinosaurmuseum. På Evolutionsmuseet finder du de her mega seje og meget sjældne fossiler fra dinosaurer og andre fortidsdyr. Man kan se ægte skeletter fra dinosaurer, dyr fra permtiden og kæmper fra istiden. Man kunne læse om alle de her forskellige skeletter og fossiler på de her interaktive skærme. Museet breder sig over hele 1000 kvadratmeter. Forestil dig, at du kan stå ansigt til ansigt med verdens bedst bevarede Allosaurus, et kæmpe dovendyr og verdens største kranie. Museet er en sanseoplevelse uden lige. Der er både lys og lyd og dufte, der gør historien endnu mere levende. Hovedattraktionen er Big Joe, som er en 9 meter lang og 1,5 tons tung rovdinosaur fra juratiden. En anden kæmpe er torosauren Adam, som vejer 6,5 ton og har det største landdyrkranie på næsten 3 meter. Du kan også møde det her kæmpe dovendyr på 4,5 meter og lære om de første landlevende dyr fra permtiden. Besøg Evolutionsmuseet med os og mærk historiens vingesus på nært hold. Det var en dag fyldt med spænding og læring. Vi sluttede det hele af med endnu mere dinosaurlæsning derhjemme.